Vi har et spørgsmål her, som næsten alle har stillet efterhånden. Det var, tjener du penge på at lave videoer? Og kort svar, ja, det gør jeg. Altså, du kan jo se, der er reklamer i mine videoer, så der er, jeg tjener lidt penge på det. Men i forhold til, hvor mange views jeg faktisk nogle gange får, så tjener jeg ikke ret meget. Det er virkelig lidt. Det er mere symbolisk, det jeg tjener efterhånden. Det er ikke særlig meget. Jeg har selvfølgelig kun fået to udbetalinger efterhånden, men det er ikke det store, og jeg vil ikke rigtig komme ind på, hvad det er, hvor meget beløbet er. Mest på grund af det, der er, det er så tabubelagt at snakke om, hvad du tjener på YouTube, og jeg er ikke helt sikker på, om det er, fordi YouTube er meget sådan, ikke har lyst til, at folk skal snakke om det, eller om det er bare, fordi folk ikke vil snakke om det. Jeg mener, det er noget med, at det er ikke ulovligt ifølge den kontrakt, du har med YouTube, og jeg har så ikke kontrakt med YouTube, men der står det heller ikke noget, du ikke må, men det. Nogen har nemlig fortælle, så jeg undgår bare at fortælle det. Men jeg vil sige, det at gå efter partnership, hvis du går kun efter pengene, så skal du virkelig op i nogle flere millioner views om måneden. Og du skal nok også op i et andet land, da Danmark ikke er det sted, hvor der er bedst konkurrence inden for reklamenetværkene. Så du tjener ikke ret meget i Danmark. Eller der er i hvert fald ikke så god konkurrence inden for på YouTube-reklamerne. Der er okay konkurrence ude på det normalt selvfølgelig. Men ja, det er ikke, du tjener ikke nær så meget i Danmark, som du gør det andre steder desværre. Og ja, jeg vil sige, hvis partnershipet for mig er det egentlig bare det, jeg har mulighed for at lave de her thumbnails, jeg har mulighed for at lave min channel lidt pænere, og det her der ikon deroppe og sådan noget der, det er egentlig det, som der gør det nice for mig. Også især det, jeg kan vælge at uploade en video nu klokken et eller andet lort om natten, og så bagefter, så kan jeg sige, at den skal udgive det kl. 13.30 om morgenen. Det er virkelig, virkelig smart og praktisk. Og så er det, at jeg kan lave shows, så håber jeg snart at få YouTube live, hvilket kunne være rigtig, rigtig fedt. Men ja, det at det med pengene er ikke rigtig noget, jeg tjener særlig meget på YouTube. Jeg tjener meget, det du tjener på YouTube, altså jeg tjener, vil du kunne tjene på to dage på et normalt arbejde. Sandsynligvis, hvis du arbejder en del. Så det er ikke særlig meget, jeg tjener. Håber du svarer på jeres spørgsmål. Link i kommentaren på med flere spørgsmål, så skal du på YouTube, ikke et videosvar.